når de unge piger ved, hvis de er lidt nervøse, så kan du snart få dem til hvad som helst. Så de man gør de. Så længe det var. Rigtig kigger med så der. Hej. Jeg tog lige et skridt til venstre. Ja, det er så fint af midten. Hun er nervøs, så det er så fint. Ah, men det skal man ved. Men er det til her alle af hvad? Prøv at tænke i 3 år. Kom, videre. Videre. Sådan. Kom. Rigtig. Videre. Ja. Vi tak til MK3 i år, og vi vil gerne se Lønneborg som regnekanal. Vi har lige startet i 29. Ja, Maria var langt ude i hjørnet der. Det har hun lært ud hjørnet. Ja, men det skal man da. Men ikke når de er så bløde. Ja, der kunne hun godt give med i gas. Jamen, den er ikke så god til det der nu. Det øver de. Ja. Og så er det et spørgsmål om, at den ikke skal fuld for hende. Ja, det er igen, han er fint, han er kort sige. Slangeren, den må hun sammen på tagen. Det kan hun også. Og så husk nu at skal hjørne af. Rigtigt. Det er ligesom Kurt Christen, når vi har et program med ham. Det er bare fra K, så man skal ud i hjørnet. Det synes jeg jo. Men sådan er det. Det er det, Det er for det hedder dressur 4, ikke? Udvendig bagben. Det er ikke dens yndlingsdisciplin, det der. Men det vidste vi godt. Det er noget af den. Det synes den ski smager mærkeligt, at man skal gå baglæns. Det er mest ulogisk. Ja. Det er dårligt lavet. Du skal tænke frem og gå tilbage. Men skridt, det kan den. Det kan den. God skridt, god galop. Ja. Og jeg blev helt tør i munden af hendes vej, men det synes, det gav så fint, så fint. Du må tage til, at du skal have så synd, at du bruger skidt og fulde bare rev her i tjøren. En flaske vand, når vi sagde. Bare du der med nervøs og træde din hunde. Nej, det tror jeg. Jeg tror, at man ikke er nervøs. Jeg synes, den klarer det så Ej, du flot. skal da bruge en lille matteslue om det. Det skal jeg jo. Har vi længere aftalt med Malene og Therese? Det kan jeg lige få en tid. Ja, det kan Malene da. Ja. Hun er væk. Jeg kan nok stille væk ud for hun går bare. Ej, vi skal oppe klokken 2, skal vi der heroppe. Fint galop. Jamen, jeg synes, det er så fint, hvis jeg skal det hele. Ja. Hun gør det super godt. Det er rigtigt. Ja, og så tilbage ved i. Godt. Ja, fin afgang. Kom ride. Rigtig. Det er det, der er begyndelseshistorik, og så er det, når hun er færdig i brug. Hun skal ride hele vejen. Det ved hun også godt. Når man er det ene, så er man også. Det er fandme Havse-programmet. Det er et vildt svart. Hun er aldrig inde på program på. Nej, det har hun jo ikke. Hun er faktisk øver, jeg ved, hvor mange år i pony. Og første gang, ja, men de er jo så anderledes ponyprogram. Det er jo dens første distriktsstævn, altså. Så det er sgu sejt. Jeg tror, jeg har været forkert. Der er ingen, der så endnu. Kom. Jeg skal ikke svare under dig. Vi holder nu. Vi tager bare med hinanden, så vi skal ikke have hende diskvalificeret. Vi har i så endnu, hvis det er fejl. Det var en tur, der så tak til Sasha og Dobbelt, og nu vil jeg se, eller Jøssi Pedersen, og Nina på banen.